Ja, jeg hedder Anders, og kommer fra Aarhus og praktik herude i Ditur, som er Skandinaviens største online forretning for uger. Det, jeg synes, der er helt fantastisk ved det her sted, det er, at vi har så god ungekultur herude, og vi bare hygger os rigtig meget. I forhold til Anders har det været en super fed praktik. At få Anders ind, som altid smiler, uanset om han er kommet gående i total regnvejr. Så Anders altid med et smil på, går rundt på hele ladet og siger godmorgen, og altid klar til at give en gas, når han kommer. Jeg er sådan jo AGF-fan. Det er jo ikke den store fan, når man er fra Midtjylland af. Udover det, så har vi det rigtig fedt sammen. På en almindelig arbejdsdag derude, der møder jeg ind kl. 10 og slutter kl. 4, og der er de mest opgaver, det er at komme ud i papsturet og til papmaskinen. Efter 12-pausen, der plejer jeg mest at fylde varer op og være med til at pakke, så vi kan sende ordre afsted ud til landet. Det er et job, der passer rigtig godt til mig. I forhold til samarbejdet med Facet, så har det været glidningsfrit hele vejen igennem. Og det har altid været nemt at komme i kontakt med dem, hvis der har været det mindste fra vores side. Der har altid været god kommunikation, og det har været hurtigt og effektivt at få de her praktikforløb op at køre. Vi tager praktikanter dit ord, primært fordi vi gerne vil være med til at hjælpe både lokalt, men også socialt. Interne virksomheder vil jo også gerne være en forretning, der viser, at vi kan tage et socialt ansvar og være mere end bare en e-commerce forretning, der sælger uger. Og så håber vi jo for praktikanterne, at vi kan give værdi, at vi kan vise dem, hvordan det er at gå på arbejde.